barn i Sverige skal anbringes, har man siden 1999 først og fremmest skulle undersøge, om det kan anbringes hos slægtninge eller andre nærtstående personer. I byen Hør i Skåne finder vi Eva Näslund, der hører til en af Sveriges mest erfarne socialrådgivere på netværksanbringelsesområdet. Ganska tidigt blev det ju uppenbart för mig att de allra flesta barn vi möter har släktingar och anhöriga som är fullständigt normala människor, som vem som helst, som lever normala liv och som också har en oro för de här barnen. Så varför ska vi då inte fråga dem? De känner till barnen, de kommer att vara släktingar till de här barnen så länge de lever, oavsett var barnet finns någonstans. Så det är nog mycket naturligt att dra in dem i besluten. Jeg hedder Tina, og jeg er 32 år, har en dreng på 7 år. Jeg hedder Mikkel, og han er i familiepleje hos mine forældre. Tines forældre, Lene og Finn, har haft deres barnebarn Mikkel på 7 år i pleje, siden han var 8 måneder. Til forskel fra en professionel plejefamilie var de, da de fik Mikkel i pleje, i en livssituation, hvor de havde indrettet sig på ikke at få flere børn. Jeg blev først steriliseret som 40-årig, fordi jeg sagde til mig selv, at jeg skulle i hvert fald ikke have børn, når jeg blev gammel. Ikke? Og så havde man sagt, jamen det hjalp bare det ikke vel, fordi der kom jo altså så en alligevel. Ikke? Jan og Anita, der har haft Jans søsters dreng i pleje de sidste 5 år, trådte straks til, da der var behov for det, selvom de i forvejen havde 2 børn, og Anita var gravid. Vi fik jo Andreas, fordi at min søster stod i en problematisk situation, hvor hun ikke havde noget sted at bo, og hun havde ikke noget sted at være, og hun stod i princippet på gaden med et barn på 6 år. I den situation vil man jo gerne træde til at hjælpe, og vi ringede selvfølgelig over og sagde, at hun kunne sende ham herover på ferie. Og så flyttede han faktisk fra dag til dag. Og på det tidspunkt var vi ikke helt klar over, om han skulle blive her, eller om han skulle hjem igen. När man som släkting går in och ser att man vill bli plejefamilj, att man vill ta hand om Pelle eller Lisa, så gör man ju inte det för att man har funderat över att bli plejefamilj. Det är ju inte någon beslutning som man har hunnit tänka igenom, utan man går in och gör det därför att någonting har hänt i de här barnens liv som gör att någon må ta hand om dem. Och det betyder att vi må ju hjälpa dem att fatta en rätt beslutning. Vi må gå in och sänka tempot, vi må gå in och se till så att vilka beslutningen än blir, att det blir en god nog beslutning. Selvom viljen til at hjælpe er til stede, kan der let opstå uforudsete problemer. Vores ældste søn havde jo været enebarn i 6 år, og så fik vi vores datter, og så 3 år efter, så kom vores plejesøn, og umiddelbart efter kom vores yngste søn. Og han gik så fra at have været enebarn i 6 år til at få 3 søskende på lige omkring 3 år. Der var på et tidspunkt, hvor vi sad i bilen, hele familien, hvor vi snakkede om, hvad vi ønskede os allermest her i verden. Og Andreas, han havde sådan nogle fine ønsker med fred i verden og sådan noget i den retning. Og så kom det meget tørt fra den store. Han ønskede sig, at Andreas han skulle forsvinde, og der blev fuldstændig stille. Ej, hvor var det vimligt. Hvis for eksempel tante och onkel har tagit hand om Pelle i en akut situation, så må vi möta dem i den akuta situationen och ge dem hjälp och stötta och säga det är gott att du kan ta hand om Pelle i den här situationen, för det är gott han kan vara hos någon som man känner. Men talar vi om ett beslut på lång sikt, om en anbringelse på lång sikt, så må vi samla alla de som är viktiga för Pelle, både privat och det professionella nätverket, och diskutera vilken løsning som er den bedste. Enden blev så efter noget tid, at han så kom i pleje her, fordi at man ikke kunne finde noget andet sted til ham at være. Så man kan sige, at overvejelsen gik jo fra at være en kortsigtet løsning på et akut problem til at være en langsigtet løsning på et større problem, hvor man manglede et sted at anbringe ham, som passede til de forhold, han havde. Når plejebarnet ankommer, opstår en række uforudsete problemer,
omkring eget værelse, eventuelt større bil, samt usikkerhed om, hvad man kan få støtte til. Vi købte huset her i 95, så samtidig med at blev gift. Og der begyndte vi jo så at nyde vores otium, kan man sige, fordi børnene de var flyttet hjemmefra nu, og så skulle det kun være os to. Og huset det var kun beregnet til 2 mennesker. Der var ikke baseret på, at der skulle være børn. Der skulle være soveværelse og de almindelige og et kontor. Og altså, der var bare ikke plads til et barn der i også, hvis man skulle, fordi de værelser kunne ikke bruges til børneværelse i nutidig forstand. Så tog vi køkkenet og lavede om til hans værelse, og det er så det, han har fået som værelse i dag. Jeg var så heldig at skulle til Jordan udstationeres i 14 dage, og min kone var gravid. Hverken Andreas' ankomst her eller min kones graviditet var planlagt, da jeg skrev min kontrakt med FN. Så det stod så uheldigt til, at jeg skulle rejse, godt nok kun 15 dage, men alligevel, til Jordan, efter Andreas havde været her i 3 måneder, og vores yngste søn var 12 dage gammel, da jeg rejste. Så der stod min kone alene med en helt nyfødt og et nyankommet plejebørn og 2 større børn, der også skulle vende sig til, at der nu pludselig var 2 nye søskende. Vi havde vores 2 børn sov i det her rum. Det var børneværelse, og de boede her og sammen. Men der er et krav om, at plejebørn skal have deres eget værelse. Og det vil sige, der måtte vi jo bygge vores hus om for at tilgodese det krav. Og det var jo slet ikke noget, vi havde planlagt. Vi havde altså ikke ret meget overskud. For det første var det jo svært at have. Andreas, han skulle jo vende sig til at være i familien, og han savnede selvfølgelig også sin mor og skulle finde ud af, hvordan han skulle være her i den her familie. Og så var der de her stridigheder indbyrdes, og også i forhold til hans mor. Så der var ikke ret meget overskud til at begynde at bygge om. Og penge havde vi jo faktisk heller ikke til at bede en eller anden om at komme og bygge vores hus om. Fordi det var jo den anden mulighed, man kunne have betalt sig fra det, ikke? Så gjorde vi det, at vi satte nogle brædder på en reol, og så brugte vi gardiner, og det godkendte kommunen som et værelse, så han fik et værelse. Vi måtte også forholde os til, at så ville vi så have 4 børn, og man kan ikke være i en almindelig personbil med 4 børn, ergo måtte vi have en bil, der var større end sådan en almindelig standard personbil, og det har selvfølgelig kostet, jeg plejer at sige cirka 100.000 ekstra, da vi skulle ud og købe bil, fordi vi skulle have plads til at have 4 børn med. Yes. Der var ingen, der havde fortalt os, da vi gik ind i det her, i virkeligheden, hvad vi havde ret til og hvad vi ikke havde ret til, hvad vi kunne få støtte til eller ej. Jeg ved stadigvæk ikke, om tilskud til en bil ville være rimeligt eller ikke rimeligt. Jeg ved heller ikke, om der er nogen i kommunen, der kunne fortælle mig det. Men det ville være meget rart, når man går ind i det her, at der var nogle klare retningslinjer for, hvad det egentlig er, man kan få hjælp til, og hvad man ikke kan få hjælp til.